Jeg synes faktisk, vi danskere er meget gode til at komme udenfor og bruge naturen, så snart vejret tillader det. Både forår og efterår er der heldigvis skønne solrige dage, og så er det bare med at komme ud. Det, der fascinerer mig allermest ved at komme herud til Vesterhavet, det er, at det er den her slags naturoplevelser, som bare aldrig nogensinde er ens. Hver evig eneste gang, man kommer herud til Vesterhavet, så er det bare en ny oplevelse. Du kan komme herud om sommeren, og det kan være som fluepapir af solbadende gæster. Og det kan også være koldt om sommeren. Du kan komme herud her i efteråret, og det kan ruske, og det kan blæse, og det kræver virkelig, at du har en tyk sweater på. Og så kan det også være dejligt varmt, som det er i dag, i hvert fald når solen er fremme. Og så kan du komme ud om vinteren, og der er isskruninger. Det er bare altid en ny oplevelse. Og så glæder det mig simpelthen så meget, at der er mange, der er på stranden i dag. Der er mange, der er ude og få den her helt unikke naturoplevelse. Der er nogen, der sætter drager op. Der er nogen, der går og kigger efter rav. Der er også nogen, der bare har lagt sig i sandet og måske ligger og kigger på skyer og bare slapper af. Det her, det er altså naturoplevelser af meget, meget høj kvalitet. Det er Danmark, og så er det gratis. En dag på stranden, uanset årstid, er en herlig feriedag, og det glæder mig, at så mange finder vej til noget af det natur i Danmark, vi kan være allermest stolt af. Vi har ikke høje bjerge eller lange brede floder, men vi har Vesterhavet. Det er dansk natur, som vi skal være stolte af, og det er jeg. Det var alt, hvad vi nåede her fra Hvidbjerg Strand Feriepark, en af Danmarks absolut bedste campingpladser, hvor du altså selv kan bestemme, om du vil bo i hytte, telt, teltvogn, campingvogn eller autocamper. Det er helt op til dig. Men uanset hvordan du bor her på campingpladsen, ja, så er fælles for det hele, at du har en masse aktiviteter inde på selve campingpladsen, og så har du altså også en masse oplevelser lige uden for døren, og især noget virkelig skøn natur. Så campingferie selv på den her årstid, det er altså rigtig skønt, så det er bare med at komme afsted. Husk, at du kan læse meget mere om hele min rejse her til Blåvand inde på den hjemmesideadresse, der står på skærmen lige nu. Og husk, du kan også altid følge mig på Facebook. Her fra Hvidbjerg Strand Feriepark er der kun tilbage at sige, ha' det rigtig godt, til vi ses igen.